Vi er ved at være klar. Det tror jeg nok. Anders Fjordbak, Henrik Sieler og Molly Petit runder det af. Og så har vi en start, og det bliver til det. Men altså, Bremer oppe på en anden plads allerede. Og vi ligger efter ham, og det er med et par sekunders afstand. Ja, Magnussen blev skubbet ud simpelthen. Og så har vi det Molly Petit, der spiller rundt. Ja, hun giver lige en omgang. Ja. Det er du har bilen i det hele taget. Det er den ene ting. En anden ting, det er altså nøj et arbejde, han har på vej til. Og så er der en, der stopper på den her startbane. Noget han har set den? Ja. Det ved jeg, det er Efter løbet så premiere de 5.